Peter, hvad er det, der sker lige nu? Altså, jeg kan sådan set ikke komme ud af den her taxa. Lad os sige det, som det er. Døren sidder fast. Døren, den sidder simpelthen fast, og det er ikke engang en fejl 40. Det er ikke engang mig, der ikke kan. Chaufføren er nødt til at blive ordentligt. Ellers så er jeg jo heldigvis så tyndt, at jeg kan kravle ud igennem vinduet, hvis det er, det bliver nødvendigt. Men skal seerne være bekymret for, at du ikke kommer fjernsyn senere i dag? Absolut ikke. Du kan bare sende hernede fra, kan du ikke? Jo, tak. Ja, okay. Har der ikke været med, så noget taxa, der kommer til det? Ja, kom ikke klart. Ja, så kom der. Skal jeg stjæle taxaen? Jeg håber at stjæle taxaen. Ja. Lige nu har vi store problemer med at få Peter Grønborg med fra taxaen. Det er slet ikke sikkert. Jeg vil ud! Det er slet ikke sikkert, at han kommer ud i dag. Men den klæder dig også, den bil der. Ja, jo. Jeg trængte også til en ny. Tænk, okay, finder I og se. Ja. Jeg holder i den her, Ja. og så... Det er jo godt, du er så lille, Peter, når du skal ind over der. Og så er jeg så samtidig ufattelig elegant, jo ikke? Jeg får... Det står mange her. Los vemos! Okay. Skål, fæng. Okay. Nice day. Sådan!